Så er jeg tilbage igen med endnu en opdatering her i renoveringsserien. Og denne her gang, der er det de to stuer, som har fået den helt store tur fra top til tå. Og hvis du er ny seer her på kanalen, så får du lige et hurtigt resume af, hvad der er sket her i de to stuer i de tidligere videoer. Som det første, så fik vi udvidet åbningen mellem køkkenet og stuen for at gøre det til et mere sammenhængende rum. Og så har jeg fjernet de gamle lofter, som gav mig 35 cm ekstra lofthøjde. Og udover det, så har vi selvfølgelig også fjernet al den gamle tapet. Under tapeten, der var der en masse løst pus. Og det ender da også med at blive mere, end jeg havde regnet med. Og derfor vælger jeg så i stedet at fjerne alt pudset her i tv-stuen og lave New Yorker-væg i stedet for at pusse op igen. Og så er I ellers helt up to date, og så begynder arbejdet, som I skal se i denne her video. Jeg har som sagt fjernet det gamle loft, og det har jeg hovedsageligt gjort for at få et lidt lysere loft, men også for at have mulighed for at kunne lægge ny strøm ind. Da jeg så får det gamle loft ned, så finder vi jo de her 35 cm ekstra lofthøjde. Og for at bevare så meget som muligt af det, så bruger jeg de her 4,5x4,5 regler, og det er fordi, at de spots, vi skal have op senere, de kræver som minimum 6 cm, og sammenlagt med gipspladen, så opnår vi det på denne her måde. Som I kan se på billederne her, så har der altså været rigtig meget af det gamle pus, der har været løst, og det er ekstra slemt herude i kanappen, hvor der har været utæt. Så jeg har renset murstenene så godt som muligt, for at få lavet en god bund til den nye overflade, vi skal have lavet. Det første lag, I lige har set, det er min version af et udkastlag, som jeg har lavet med denne her hydrauliske kalkmørtel. Har man et gammelt hus som det her, så er det nemlig sindssygt vigtigt at bruge den rigtige mørtel, når man pudser de her vægge op. For en tommelfingerregel hedder, at det nye lag, du kommer på, må ikke være hårdere end underlaget. Og havde jeg brugt en cementbaseret mørtel i stedet for en kalkmørtel, så havde mit pudselag altså været noget hårdere end de gamle mursten fra 1910, og især fugen imellem dem. Udover det, så er kalkmørtelen også meget åndbar. Og det er godt for både indeklimaet, men også for huset i sig selv. Så den eneste ulempe, det er faktisk, at den her mørtel, den koster næsten 200 kroner per sæk, hvor at en almindelig universal mørtel havde kostet 30 kroner. Og jeg ender da med at have brugt 14 sække, så det er alligevel noget, når man ganger op. Og ellers så sørger jeg bare for at vande grundigt, inden jeg kommer mørtlen på, for murstenene her, de er meget sugende, og det kommer til at give et noget mere holdbart resultat, hvis man husker at vande grundigt, inden du påfører din mørtel. Når mit udkastlag er tørret godt ind, så kommer jeg andet lag på, og her gør jeg overfladen så pæn som muligt, så den er klar til at blive pudset senere. Og murarbejde som det her, det er faktisk ikke super svært. Man skal bare kende til de grundlæggende principper, og så skal man sørge for, at man bruger det rigtige produkt. Og har man styr på de to ting, så kan man altså spare rigtig mange penge på murtimer. Og her kommer lige et godt råd, for tit og ofte, så har man jo opgaver i sådan et hus her, som skal udføres af professionelle. Og jeg har også haft professionelle ude og lave åbningerne mellem stuerne, som I så tidligere. Og når de så er der for at udføre arbejdet, så sørg for at spørge ind til de her gør-det-selv-ting. For i langt de fleste tilfælde, så kan de sagtens forstå, at man gerne vil spare nogle penge og gøre så meget som muligt selv. Og udover det, så ringer jeg jævnligt til min murer for at spørge ind til de her ting. Og man kan godt være bekendt og tage lidt af deres tid, nu hvor man også har hyret dem til andre opgaver i huset. Og tilbage til lofterne, for nu er strømmen godkendt af elektrikeren, og så kan jeg lukke af og fortsætte med mit arbejde. Og har man et projekt, hvor der skal sættes meget gips op, så kan det godt være en fordel at anskaffe sig sådan en gipsskruemaskine her. Min den driller mig faktisk lidt, men jeg vil stadigvæk hellere bruge den end en almindelig skruemaskine. For i sidste ende, så er der sindssygt mange skruer, der skal sættes i. Og så langt så godt, vi har fået glatte lofter, og de ender med at være ca. 30 cm højere, end de var før. Er det første gang, du ser med her på kanalen, og finder du indholdet nogenlunde interessant, så er der gode nyheder. For du er kommet midt ind i en serie, hvor jeg forsøger at flippe det her hus for 1 million kroner i profit. Så hvis du vil have det hele med, så hop ind på playlisten og se det hele fra start af. I sidste video der forklarede jeg, hvordan jeg nogle gange havde problemer med, at papiret i samlingerne det løsner sig efterhånden som spartlen tørrer. Og der var en af jer seere, der mente, at det kunne være fordi, at der ikke var nok spartel. Så denne her gang der giver jeg det en god chat ekstra og skraver ikke 100% det overskydende af, som jeg gjorde førhen. Og det mener jeg også bedre, at man kan tillade sig, når jeg skal fuldspartle efterfølgende. For så vil vi stadigvæk få en fuldstændig plan overflade. Og igen så må jeg tale for, hvor nemt det er at bruge en rullespartel, hvis man skal fuldspartle. For de her to stuer sammenlagt, det er altså rigtig mange kvadratmeter, når vi både har vægge og lofter. Så at gøre det så nemt som muligt, det er virkelig vigtigt. Jeg bruger en glidespartel, som er 80 cm, og den kan købes i Flügger, men det er ikke en lagervare, så de skal bestille den hjem til dig. Den koster 500 kroner, men det er penge, som er rigtig godt givet ud.
Som I måske lagde mærke til her, så har jeg valgt at give væggene 2 gange fuld spartel, men lofterne kun en enkelt gang. Og det er fordi, at loftet var så jævnt i forvejen, at det kun behøvede 1 gang for at blive fuldstændig plant. Hvorimod væggene var noget mere ujævn, også med det, jeg havde repareret. Så der gav det rigtig god mening at give det et lag mere. Og resultatet bliver da også virkelig fint, hvis jeg selv skal sige det. For er man grundig og har lidt snille, så kan man altså spare rigtig meget slibearbejde efterfølgende. Og fordi at spartelarbejdet har været så jævnt og glat, så giver jeg det bare en enkelt hurtig tur med girafsliberen, og så er det lige ud. Og det gælder både for væggene og for loftet. Og så er det ellers blevet tid til husets første arbejdsdag med familien. Man kan sagtens lave en rigtig hyggelig dag ud af det, hvor man inviterer familie og venner over for at lave noget. Og i det her tilfælde, der havde vi slået det sammen med min fødselsdag. Og så fik vi både lavet en del på huset, men vi fik også fejret min fødselsdag og hygget og fik noget god grillmad. Og her er Malenes bror Morten, som til dagligt er tømmerlærling, i gang med at få samlet det hul, som er kommet imellem køkkenet og stuen. Altså der, hvor væggen, som vi har fjernet, stod. Brædderne, han bruger her, er dem, jeg fandt under det gamle køkkengulv. Og kombineret med ægte tømmersnille, så ender de altså med at passe perfekt til at lappe hullet mellem køkkenet og stuen. Overgangen her, den ender med næsten at være helt usynlig. Og det er mere, end vi havde turde håbe på. For tit, så er niveauforskellen imellem de her rum så stor, at man ikke bare kan lave en overgang på den her måde. Husk derfor også at tjekke det, hvis du overvejer at vælte en væg og beholde dit nuværende gulve. Af en eller anden årsag, så har jeg efterhånden været vært for arbejdsweekender for familien en del gange. Og det er altid dejligt, at man kan regne med familien, når man har brug for lidt hjælp. Og jeg vil da helt klart også anbefale dig, der sidder og ser med, og invitere familien over og lave en hyggedag eller en hyggeweekend, hvor man måske er sammen på en lidt anden måde end normalt, men trods alt stadigvæk hygger med det. Og her kommer der også lige et par gode tips til, når du skal holde sin weekend her. En af de vigtigste ting, det er at planlægge det, så at du selvfølgelig har noget, som folk kan gå i gang med. Og endnu bedre end da, hvis det er noget arbejde, hvor man kan se fremskridt, og hvor det virkelig rykker noget. For det er trods alt lidt sjovere at lave. Og udover det, så sørg for at have lavet noget mad dagen inden, som er nemt og varme til arbejdsdagen. Køb en masse snacks og en masse lækkert at drikke. For det, kombineret med de gode opgaver, gør at alle får en god oplevelse, og så kan du være heldig, at de vil komme igen en anden gang. Og efter arbejdsdagen, så var der et par ting, jeg lige skulle have fulgt op på og gjort færdige. Og på dagen, der nåede vi heller ikke at blive helt færdige med filten i tv-stuen. Så jeg fortsætter selvfølgelig bare, hvor vi slap, og så får jeg det gjort færdigt. Og så er det ellers blevet tid til at tage revanche på loftmalingen. Jeg var meget udfordret i køkkenet, og derfor har jeg set en masse YouTube-videoer og googlet mig frem til, hvad der er den bedste måde at male et loft på. Udover det har jeg selvfølgelig også købt den bedste maling fra Flügger. Og så prøver jeg ellers bare igen. Og kort fortalt, så er det vigtigt at male i lysindfaldets retning. Sørg for at lave så lange baner som overhovedet muligt. Og så er det vigtigt altid at male vådt i vådt. Resultatet her i stuerne blev meget bedre end i køkkenet. Det er stadigvæk ikke helt perfekt, men vi er tæt på. Og så kan jeg ellers bore ud til de spots, der skal sættes op af elektrikeren. Der er faktisk et ekstra lampeudtag, man ikke lige kan se i billedet her. Og grunden til, at vi har fået lavet så mange lampeudtag, det er, så vi hurtigt kan vende bordet på tværs og flytte lamperne, så det passer, skulle vi nogensinde få brug for det. Og så er det ellers blevet væggenes tur. Vi har valgt en farve, der hedder sandstone, her til den store stue. Og tankerne bag det er, at vi skulle finde noget, som var forholdsvis moderne, som samtidig ikke bare er hvid og allervigtigst ikke skræmmer potentielle købere væk. Vægmalingen er noget nemmere at arbejde med end loftmalingen, og jeg ender da også med bare at give den 2 gange her, og så få et rigtig fint resultat ud af det. Filten, som jeg maler på, den er forgrundet, så derfor behøver vi ikke at grunde den inden malingen. Jeg havde lagt girekterne fra døren her til siden, da jeg brækkede ned, og vi har ikke lavet nogen ændringer til døråbningen, så de passer præcis, som de skal, og jeg kan bare sætte dem tilbage på. Men her er der også et meget godt eksempel på, hvad der sker, når man ryger indenfor. For de her girekter her, de er ikke malet i samme farve som væggene, men ja. Og så er vi ellers kommet til et stort øjeblik i renoveringsprocessen, og det er at få ryddet op og få fjernet gulvafdækningen. Men inden vi kommer alt for langt med det, så skal jeg også lige vise, hvordan jeg har fået murstensvæggen til at fremstå rå, men stadigvæk pæn. Som jeg sagde tidligere, så skal man jo helst bruge kalkmørtel uden på gamle mursten som dem her. Men som I kan se her, så har tidligere ejere brugt en cementbaseret hernede i bunden. Og det gør det næsten umuligt at få det renset af, uden at ødelægge murstenene. Men det er jo ikke pænt at det her cementmørtel siddende på murstenene, så det kigger vi på at få fjernet senere. Og jeg er kommet til den beslutning, at vi skal have fjernet de gamle fuger og have lavet nogle nye. Og det er udelukkende fordi, at jeg mener, det vil være pænere med nogle nye fuger. Som I også kan se her, så er de meget rustikke. Og det er jo selvfølgelig også det, vi går efter, men der er alligevel grænser. Så jeg får mig selv dækket godt ind med høreværn og maske og briller,
Og så går jeg ellers i gang med fugefræseren. Som I kan se, så er det en god ting at få gjort det her, inden man begynder at rydde op. For det kan ikke undgås, at der kommer en lille smule støv. Og for god ordens skyld, så kan I også se, at det her det er ikke helt kronologisk. Det her det har jeg gjort, før vi begynder at lave vægge og lofter. Men det er for lige at kunne vise jer processen fra start til slut. Jeg forsøger først at slive det af med min multicutter, men det tager alt for lang tid. Så i stedet så bruger jeg vinkelsliberen og fjerner det værste, og så kommer jeg så efterfølgende med sliberen. Det ender faktisk med at blive rigtig fint. Og her er der et eksempel på, at jeg har spurgt mureren, hvad de ville gøre ved væggen her. For jeg havde i første omgang tænkt mig at fylde de her huller ud med mørtel, men det ville lidt være den nemme løsning. Og i stedet så spurgte jeg mureren, og han sagde, at jeg kunne tage stenen ud og vende den rundt. Og det ville ikke være så tydeligt at se, fordi at mange af murstenene faktisk vendte forkert i forvejen. Og det samme gør jeg her, hvor der er fræst ud til ledningen. Der tager jeg dog kun hver anden mursten. Og til de nye fuger her, der bruger jeg den samme hydrauliske kalkmørtel, for det var også det, de brugte tilbage i 1990, da de byggede huset. Men jeg synes at have hørt, at af dit hus før 2. verdenskrig, så er det højst sandsynligt opbygget af kalkmørtel, og så er det også det, man skal bruge, hvis man skal reparere i det. Og når jeg vender murstenen her, så sørger jeg for at få fugen godt fyldt ud med mørtel, men der behøver ikke at være et flot finish, for når vi laver alle de andre fuger, så tager vi dem der med. Og her er vi altså tilbage ved arbejdsdagen, hvor at min far og bedstefar har fået opgaven at fuge væggen her. Og så husker vi igen at forvande med ukrudtsprøjten. Det her det er noget arbejde, der tager rigtig lang tid. Og de to herrer, de brugte også hele dagen på det og kom cirka halvvejs. Så her er jeg især glad for at have fået lidt hjælp til denne her kæmpe opgave. Og hatten af til de to, for det ser virkelig godt ud her halvvejs igennem opgaven. Og så kan jeg her dagen efter fortsætte arbejdet, hvor de andre sluttede, og ellers bare tage én fuge ad gangen. Der er ikke andet at gøre end at sætte en god podcast på, og så bare lytte, imens man arbejder det ud af. Og her efter næsten 5 timers arbejde, så kan vi tage næste skridt i processen. Jeg fjerner fugesløret, som I kan se her, med en opblanding af saltsyre og vand, for det er umuligt at undgå, at der kommer en lille smule mørtel ned på murstenene. Og når man arbejder med sådan noget syre her, så er det vigtigt at være forsigtig med det. Jeg bruger sikkerhedsbriller og en gummihandsk, og så vasker jeg ellers stille og roligt derudad med en svamp. Og på det her tidspunkt, der er jeg rigtig tilfreds med, hvordan væggen ser ud, og nu mangler man bare at blive forseglet med grunderen. Det jeg bruger til at forsegle væggen her, det er faktisk en udendørs primer fra Flygger af. Den har ikke det blå skær, som en almindelig indendørs grunder har, men den virker på samme måde. Så den har jeg anvendt efter anbefalinger fra Flygger. Og skal man beskytte sin gulv, så er det en rigtig god idé at lægge sådan noget malerafdækning ud. Malerafdækning er en blanding af stof og plastik, og det sørger for at suge så meget væske, som det kan, men der kan stadig ikke komme noget igennem, fordi den er dækket ind med plastik. Og vægfarven herinde i den mindre stue, der er vi gået med en lidt mørkere trøffelfarve, som er valgt ud fra, at den skulle se rigtig godt ud sammen med murstensvæggen. Og den er Malene og jeg også blevet rigtig tilfreds med. Og så er vi også endelig kommet til det punkt, hvor vi kan fjerne afdækningen i den lille stue. Så er det tid til stukken. Først så mærker jeg lige af, hvor jeg gerne vil have stukken til at sidde. For så er det langt nemmere at få den på plads, når vi har stuklimen på og skal have den op og sidde præcist. Jeg fjerner den overskydende lim med en fugebrik, og så er den stuk ellers klar til at få en fuge i top og bund senere. Jeg vil også tro, at man kan bruge den her stuklim som en fuge, men så skal man putte noget mere på, end jeg har gjort. Og der vurderer jeg, at det er nemmere og billigere at komme med en fugepistol efterfølgende med en almindelig akrylfuge. Og vi har valgt så stor en stuk som muligt her til den store stue, for som I kan se, så skal den altså lige kunne gå over åbningen, og det sætter sine begrænsninger. Den begrænsning har vi derimod ikke i den lille stue, og derfor har vi valgt en stuk, som er hele 13 cm i højden, og den passer sindssygt godt ind her. Når man skal skære den store stuk, så er det nødvendigt at have en skærekasse, for den her kan i hvert fald ikke være i min gæringssav, og så er det også vigtigt, at man holder stukken i en rigtig vinkel, når man saver, for ellers så kommer det ikke til at passe i samlingerne senere. Og et godt råd til, når du selv skal i gang med at sætte stuk op, det er at gå på YouTube og finde nogle videoer omkring det. For det er sindssygt svært at regne ud med indvendige og udvendige hjørner til højre og til venstre, og hvordan de skal saves. Der ligger heldigvis rigtig meget god materiale, som kan guide ind igennem det. Og her synes jeg da også virkelig, at vægfarven kommer til sin ret, når man får den hvide stuk op imod. Det ser sindssygt godt ud sammen. Og hvis man ikke er klar over det, så er stuk nu til dags ofte bare noget flamingo eller polyuretan, som er lavet til at efterligne en gammel, traditionel stuk lavet af gips. Og heroppe på murstensvæggen, der vil vi stadigvæk gerne have strøm, så der kan jeg se, at jeg har lavet et hul i stukken til, at vi kan føre et kobberrør ned og trække ledningen i. Og videre med det afsluttende arbejde, så skal vi have gerækter på vinduerne. Det her det er desværre en midlertidig løsning, for vi bliver nødt til at skifte lysningen, når vi skifter vinduerne. Og der er ikke så stor sandsynlighed for, at vi kan genbruge de her gerækter, jeg har skåret, når vi når dertil. Men vi vil gerne have, at det ser så færdigt ud som muligt, så derfor sætter jeg det op nu. Og efter stuklimen er tør, så kommer jeg som sagt efter med fugepistolen, så vi får de her helt pæne og clean samlinger. Og akrylfugen her, den maler vi efterfølgende for at lave en helt skarp kant.
er vi altså lige ved at være i mål. Men som I måske lægger mærke til her, så er der et eller andet ved lyset eller skæret, der gør, at rummet det bliver meget gult. Og vi er overbevist om, at det er altså ikke kun vægfarven, der gør det, men også genskæret fra gulvet. Og jeg havde jo forestillet mig, at vi skulle genbruge gulvet 100% som det var, men der er bare nogle steder, hvor det ser ret slidt ud. Og det vil vi ikke risikere påvirker det samlede indtryk af hele huset. Så af den grund og sammenlagt med den mærkelige farve og lys, vi havde i rummet, så vælger jeg altså at få dem slebet. Og jeg går straks i gang med at undersøge, hvad jeg skal bruge af udstyr og materialer. Og jeg undersøger også, hvad det vil koste at få en professionel til at gøre det. Jeg snakker meget med min lokale gulvmand om, hvad der er af muligheder. Og hans bedste råd, det var simpelthen bare at få nogle professionelle til at gøre det. Og der tænker man, det kan han sagtens sige, for så får han jo opgaven. Men han havde selv først tid om et par måneder, så han rådede mig til bare at gå ud og finde nogen, der kunne gøre det hurtigst muligt. Og allerede 3 dage efter den her samtale, der får jeg en gulvmand ud for at lave arbejdet. Og de ender med at skal have 11.000 kroner for at slibe de 3 gulve, køkken, stue 1 og stue 2, og efterbehandle med hvid lak 3 gange. På billederne her, der har gulvet fået det første lag lak, og så venter vi ellers lidt med at se det helt færdige resultat til sidste video. Og på det her tidspunkt, der er rummet stort set færdigt, så nu går vi i gang med noget selvbyg. Malene især har haft en drøm om en kæmpe stor reolvæg fra gulv til loft i den ene side af stuen. Så det har jeg kigget på og fundet ud af, at den bedste måde at løse det på, det er at købe nogle IKEA-moduler til bunden, så vi kan få nogle skabe. Og så vil jeg ellers selv bygge den åbne reol. Og jeg har tænkt mig at lave en video helt dedikeret til det senere. Så her der får I bare en hurtig gennemgang. Jeg køber altså nogle 18 mm krydsfinerplader i Stark af møbelkvalitet. Og får det sat op i baner og efterfølgende i hylder. Så har jeg købt en overfræser til projektet og forhåbentlig mange projekter i fremtiden. Og bruger man sådan en på fronterne her, så ender man altså med at have et resultat, der ser meget mere professionelt ud. Og så sørger vi selvfølgelig for at slibe alle flader, både over og under. Og på en kæmpe reol som det her, så er det altså noget, der tager tid, men det er nødvendigt. Heldigvis så hjælper Malene med det hele vejen igennem. Og det gør trods alt, at det tager noget kortere tid. Og så kommer udfordringen med at få alt til at være fuldstændig lige. For der skal ikke meget til, at hylder som dem her, de kommer til at se skæve ud. Det første fag, det tager lidt ekstra tid, for den er vigtig, at den er fuldstændig i lod, for den sætter basen for alle de næste fag. Og for at få en lille idé om, hvor lang tid det her har taget, så kig bare på solen hen over billedet her. Det har altså taget rigtig lang tid, men væggen den er også blevet sindssygt god. Alle hylderne dem har vi skruet i, så jeg spartler skruehullerne efter med noget woodfiller. Og så sliver vi det ellers ned igen, efter det er tørt. Det her det er også grunden til, at vi ikke har malet hylderne, inden vi satte dem op. Væggen den har vi dækket af med noget afdækningsplast, som vi kan fjerne efterfølgende. Og vi kan meget godt lide, at man kan se strukturen igennem, så vi maler det kun én gang med en Interior High Finish Glans 20 fra Flygger af. Den er god til møbler, men man bruger den også både til fodlister og gerækter, fordi den er lidt mere slidstærk end almindelig vægmaling. Og her fik jeg ellers en idé til at få lavet fodlisterne rundt om muren. Jeg vil tro, at jeg har set det her på nettet på et eller andet tidspunkt, så det er nok ikke min helt egen idé. Men det fungerede rigtig fint, så jeg tænkte alligevel at vise det. Jeg har altså lagt fodlisten på noget malertape, for at være sikker på, at samlingerne var helt lige, og holde dem på plads, imens jeg sætter fodlisten på. Og så er den ellers klar til en fuge. Og vi har jo messingtemaet i huset, så vi skifter de originale jerngreb ud med nogle messinggreb i stedet for, og så rykker vi dem samtidig op i toppen, fordi det vil se bedre ud til møblet. Og så springer vi ellers videre til det næste selvbygprojekt, som er radiatorskjulere. Vi har jo den her massive radiator hele vejen ud i kanappen, og den skal altså dækkes ind, så den bliver lidt pænere. Så jeg får sat laseren op for at få det hele i vatter, og så måler jeg ellers hvert enkelt ben ud, fordi gulvet selvfølgelig ikke er helt lige. Og med den her arbejdstegning, så begynder jeg ellers at save alle brædderne. Det her er en super billig, høvlet forskalningsliste, jeg har købt i Hjem & Fix. Den passer rigtig fint til formålet, og det er dejligt nemt for mig at arbejde med. For at være 100% sikker på, at de bliver samme længde af dem her, så saver jeg dem først nogenlunde til i længden, og så lægger jeg alle 4 op og saver på én gang. Designet på radiatorskjuleren her, det har jeg nok også fået lidt inspirationen til fra nettet af, men udover det, så er det altså fri fantasi, jeg bygger ud fra. Jeg får skruet rammen sammen med de her metalbeslag, og jeg bruger altid skabeloner for at sørge for, at jeg får den rigtige afstand. Og bagbeklædningen her, det er noget fransk flet, jeg har købt på nettet.
Det er ret dyrt, og alternativt så kan man også bruge en perforeret aluplade. Men jeg synes, det her flet det passer bedre til huset, så det var pengene værd. Og så monterer jeg ellers nogle små almuelister, som man også kan købe hjem og fikse. Og de kommer udelukkende på grund af designet, for jeg sikrer mig, at skjuleren ikke kommer til at se alt for basic ud. Og bare de to radiatorskjuler, jeg bygger her, de skal være vidt forskellige, fordi den ene den står inde ved skråvæggene, og den her den står frit, så den bygger jeg også på to helt forskellige måder. Den jeg maler her, det er den lange, som skal være ude i karnappen, og som I kan se, så er den skåret lidt anderledes til oppe i toppen. Det her er første gang maling, og når den lige er tørret, så får den en gang mere, og så er den ellers klar til at blive sat på plads. Og de gamle gerækter, dem har jeg vasket grundigt, og så får de den samme hvide, som vi også brugte over på reolvæggen. Og så kan jeg ellers begynde at sænke skuldrene lidt, for nu er vi ved at være færdige med stuerne. Og lad os da så lige tage et kig på tid og budget. Jeg ender altså med at have brugt i alt 207 timer, 100 timer mere end køkkenet. Jeg troede faktisk ikke, de her stuer ville være så slemme, men det må være fordi, at de er så meget større sammenlagt, end køkkenet var. Og så har de sammenlagt kostet 59.000 med det hele, og det bringer mig op på at have brugt 16,1% af det totale budget på 1,6 millioner. Og her tager vi lige lidt nærmere kig på budgettet. Som I kan se her, så har der været budgetteret med 37.800 kroner for stue 1, og med de 41.000, så ender vi altså ikke langt derfra. Men der har været store udsving, og der hvor vi er gået under budgettet, det har været på at udvide den her åbning. Jeg gjorde det meste af det selv, plus jeg havde en ingeniør, jeg kunne ringe til. Elinstallationerne har jeg også bare divideret ud på alle rummene. I stuerne her hver især går vi næsten 7.000 under budget. Og der hvor det trækker den anden vej, det er altså i diverse posten. Det var egentlig en, som jeg ikke i første omgang havde regnet ind, fordi jeg derimod havde sat ekstra af på alle poster. Men specifikt i stuen her, så er det altså reolvæggen, som endte med at koste 14.000, som jo så er 14.000 mere, end jeg havde budgetteret med. Vi ender som sagt på ca. 41.000 for den ene stue, hvor jeg havde budgetteret knap 38.000. Og i stue nummer 2, der er der knap så store udsving. Det er igen elinstallationerne, som der blev lidt billigere, og diverse posten, den blev så igen lidt dyrere selvfølgelig. Og herinde der ender vi ca. 1.000 kroner over budgettet. Samlet set, så ender vi med at være rimelig godt med på budgettet. Og vi har endda fået de her radiatorskjuler og reolæggen med, som jeg ikke havde regnet med. Så indtil videre synes jeg, det går rigtig fint økonomisk. Og med det ud af vejen, så vil jeg ikke trække den længere. Lad os bare kigge på det endelige resultat. Og med det vil jeg sige tusind tak for, at du har set med helt til slut. Jeg håber, du har synes, at videoen den var spændende og måske endda en smule lærerig. Og hvis det er tilfældet, så husk at abonnere på kanalen og stil gerne spørgsmål i kommentarerne. På den måde kan jeg se, at I synes om indholdet, og det motiverer mig endnu mere til at lave flere og bedre videoer til jer. I næste video så er det lille toilet, der skal have den helt store overhaling, og det skal nok blive en rigtig spændende video. Så glæd jer, og vi ses.